det er ikke et flot sted, jeg har fået mig fra. Hver gang jeg kommer herover, det er ligesom en lovkrog. Far, hvad laver du? Kan vi komme i gang, eller hvad? Hallo! Hvad skal vi lave i dag, far? I dag, vi skal lave lasagne. Du er ikke rigtig klog. Hvad har vi i posen? Adrian, hvad har vi? Lad os finde ud af det. Hey, what? Det er min. Ja, jeg er glad for, at han er tilbage på kanalen. Det er kun én løg, vi skal bruge. Og vi skulle købe hele posen. Det viser bare, hvor fattige vi er. Den hedder Swine. Wow, Christian, det er... Wow. Hej. Christian, jeg fandme solen. Så skal vi have hakket nogle løg. Hvordan hakker man et løg? Ja, med en kniv. Hvad? Nej. Er det en kniv, Christian? Jesus Christ. Du sagde en kniv. Nå, en skarp kniv. Jeg kan stadig ikke finde noget af det her. Nej, Christian, det er forkert. Det er fandme, jeg ved ikke, hvorfor jeg har været børn. Du skal tage... Jeg kunne også have gjort det der. Selvfølgelig. Tror du, vores mad kommer til at slå nogen ihjel? Måske. Hold kæft, det er kedeligt, det her. Yeah, åh, oh, nice. Hvor lige skal lave mad? Christian, for helvede. Skal du lave noget? Hold kæft, Christian. Ja, men Christian, jeg gider bare ikke med den der pjat. Undskyld. Pjat! Vi laver alligevel ikke andet end at rest løg, mand. Ja, ja, rolig, rolig, rolig. Men du er også god til det. Du behøver ikke min hjælp. Åh, satan. Jeg kan ikke se, hvor jeg skal køre om 5 minutter. Efterlader du mig bare med resten. Og så går vi sådan lidt. Sådan. Hvad tænker folk ikke lige derovre? Jeg er fandme ligeglad. Jeg kan simpelthen ikke klare at se på, at den hænger så skævt. Christian, where the hell are you going? Hvad fanden gælder jeg? Hvordan skal du giftes? Hallo, når jeg bliver gift, så har jeg ligesom en krone til køkkenet. Hvad er det, Christian? Jeg bliver kæmpe sur. Du bliver simpelthen kæmpe sur lige frem. Svin. Siger du, den er et svin, eller jeg er et svin? Shhh. Hvad er det min sug? Husk nu, at den her, den skal være der, fordi ellers så kan man jo gå ind i den. Jeg tror, I er dumme. Vi får fandme aldrig lavet det her, mand. Okay, nu har vi løgnene. Hvor er det med, Christian? Hov, jeg glemte den der par. Åh, oh, nej. Du glemte at tæppe det der af. Hvor er brandstationen, det der? Åh, Christian, hvad sker? Det er sgu da de fucking løg derovre. Åh, Christian. Det er, vi skal nok klare det. Vi skal nok klare det, Christian. Ved det hvad? Jeg skal bare vokse den op, okay? Fucking hader den her ting. Ja, ja, rolig, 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 rolig. Jamen, har du lyst til at lave den? Jeg skal lave det fucking hele. Danish design. Hvad skal jeg her? Så du kan heller ikke. Jesus Christ. Hvad med, at du bare kylder den op i væggen? Jeg vil gerne lige... Den er super snart. Jeg vil gerne lige tilstå noget. Hvad? Jeg kan altså godt finde ud af det. Jeg drillede dig bare. Okay, you piece of shit! Hvad skal man så nu? Vi skal... Oh, shit up! Ja, min Christian. Og selvfølgelig alt det kedelige arbejde. Hvis Gordon Ramsay var. Jeg skal lige finde ud af, hvordan laver du sams. Det her, det minder mig om den gang jeg boede sammen med IQ Miller i England i et år. Så Anders, her er der cirka til en lille mælkestik til dig. Her er der mad til i morgen. Hvad skal vi lave bagefter, Christian? Ja, jeg har det jo allerede i hånden. Vi skal putte løg ned i kødet. Det er løgn. Jeg får selvfølgelig alt det nemme arbejde. Ja, selvfølgelig. Du er en lille baby. Good, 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 good. Hold op med det. Good, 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 good. Det man så gør nu, det er at man åbner den her, det skulle være meget nemt. Og så skulle man tage så meget her. Hold op med at grine af mig. Og det skal så her på, og det sætter vi så op på 5. Det er jo slet ikke fordi du fortalte mig, hvad jeg skulle gøre, vel? Hvis du går sådan her, prøv at se. Ja, så lukker den selv. Hold kæft, Chris, vi har ikke den i England. Åh, satan, de fucking løg, mand. Nej, du skal have lidt mere, Christian. Lidt mere. Hvad? Hør efter, når jeg snakker. Hør efter. Mere, mere, mere. For helvede, du er fandme langsom i dag. Mere, mere, mere. Hold! Din spil. Du har seriøst for lidt at lave. Hold kæft, det er nogle hårde nødder, mand. Christian, hallo. Ja, jeg kan ikke det her. The fuck, how much you pay for these kinds? Og så skal man have mel cirka op til halvdelen af koppen. Og det er ikke fordi, at du har fortalt mig, hvad jeg skal, vel? Christian, hold! Vi skal styrpe det hele. Ja, men det skal åbnes. I dag, hallo. Hvorfor kommer der ikke noget ud? Nå, det er fordi, jeg kan åbne den. Sorry, undskyld. Lidt mere. Hold! Åh, satan i dag. Satan, åh. Ved du egentlig, hvad du laver for? Nej. Endnu en gang får jeg det nemme arbejde. Her kommer der et lille hurtigt indslag af svære danske sætninger med Sugar Ray. Den her opskillebullende. Hvad betyder det?
Det ved jeg da ikke. Det er ligesom modellerer, hva'? Du må hellere blande det hele sammen, far. Jeg er bange for at tabe det. Og så kommer min far efter mig. Jeg kommer efter dig, Christian. Jeg kommer fange dig. Det ligner altså sådan noget snask. Ja, det er snask, Christian. Jeg har slet ikke lyst til at fortælle, hvad det der det ligner. Der er ingen chance for, at jeg kan hælde det her derop. Jo, det er Christian. Har du virkelig tiltro til mig? Okay, tak. Nej, det kan jeg. Det her, det tør jeg simpelthen ikke. Åh, kom så. Er du ikke en mand? Okay. Du skal tage lov af først. Det hjælper mig. Det kan jeg love dig. Og nu er ikke noget med at sige hold igen. Nej. Hold på dig, satan. Det er også, man. Er det læk til ulækker? Åh, tak. Og det her, det er lasagne. Jeg skal nå at besøge dig i sygehus. Har du ikke tænkt dig at smage det? Nej. Husk at slukke den. Jamen, jeg skulle faktisk lige til at gøre det. Ja, ja, Christian. Jeg har styr på det. Sorry. Og hvad gør vi så nu? Jeg ved ikke. Åh, det er godt nok spændende, hva'? Du skal ikke tage den, Christian. Har du ingen tillid til mig? Det der er altså ikke så svært. Hey. Noget kan jeg finde ud af i køkken. Nu ligger det sådan, at Rays kone desværre er kommet, så han bliver nødt til at tage hjem. Så jeg bliver nødt til at lave noget smagetestning, så hvis der er nogen, der ender i hospitalet, så bliver det lige pludselig mig. Sødhus, den ligger superleminer. Jeg regner med, at folk kommer og henter mig, hvis der er noget galt. Tror du selv, jeg kan rende derover, hvis jeg ligger ved at dø på jorden her? Ikke. Ja, det er ikke mit problem. Jeg håber virkelig, at I nød den her video. Hvis ikke gjorde, så husk endelig at smide videoen et like. Husk også at dele med en ven og kommentere, hvad I synes om videoen, både positivt og negativt. Og selvfølgelig subscribe for fremtidige videoer. Tusind tak for i dag, far. Hej. Ja, hej godt. Jeg skal øl sammen. Jeg har min stedbror Sten her, som har tænkt sig at smage lasagne for mig. Og det er ikke, fordi jeg er en kylling eller noget. Skal ikke grine af mig for fuck's sake. Jeg kan ikke lide dig. Nej, det er der ikke særlig mange, der kan. Hold din kæft, Jacob. Vil du smage, eller? Ja, det er i dag, eller hvad? Ja, hallo, du skal da tage noget mere om det der. Jacob, jeg dræber dig. Hvad er det, du spiser, mand? Bruger du din giv? Din giv? Bruger du din kniv, mand? Spiser han bare med fingeren. Vi vil ikke ræbe, mand. Smager det godt? Det smager lort, Christian. Tak. Det smager lort. Ja, det har du lige sagt. Du behøver ikke at gøre det værre for mig. Jeg hader din video. Jeg kan ikke lide din video. Hold din kæft, Jacob. Er du okay?